Så ind der. Og får vi mig lige med igen på min egen pind. At jeg drikker kaffe. Sådan. Jeg må da have fået en lille smule sol. Det håber jeg da, at jeg har fået en lille smule sol. Sådan der. Jeg kan lige se, jeg lyser her nok. Den har lidt. Og se, hvordan det fælder håret. Det fælder meget mit hår. Så nu ved I netop også det, at mit pandehår fælder rigtig meget. I må huske at like alle mine film ude på min YouTube. I må meget gerne være søde at like dem op på en million eller milliard like. Eller 1000 like, så vil jeg blive meget glad, hvis I liker dem helt derop. Så nu ved I også det, at jeg vil blive glad, hvis I liker dem helt derop, som jeg har nævnt. Nej, Lotte Pine dog. Du er hvid som en lag. Altså, Diana, jeg var ikke færdig med min dyne. Jeg skulle nok derud igen og sole mig. Ja, jeg er røsten bare. Jeg er bare røsten. Ja, den skal ikke ind endnu. Nej, få lidt mave på, hvor nabo. Det håber jeg da ikke. Du tisser hele tiden, Nebo. Det er da nu ved noget med dig. Du er sikker på, at du ikke har fået blærebetændelse. Ikke? Nebo. Så når det ned i Jensen. Fordi du har tisset hele tiden, ja. Og lige nu har du også lige tisset. Du er altså en værre en, Nebo. Nej, Nebo, det er selvfølgelig ikke din skyld, at du drikker alt den kaffe. Så du kommer til at tisse. Nej, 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 nej. Selvfølgelig ikke har du drukket så meget. Ej, så ved jeg sgu ikke hvorfor. Vel, nabo? I må huske at være flinke til at like mine film ud på YouTube. Og min nabo, Charlotte Nevi Jensen, hun har været ret meget på toilettet for at tisse. Og det er lige til at grine af. Bare så I ved det. Men I må endelig huske at være søde at like alle mine film på min YouTube. Jeg er rigtig glad. Ja, ja.